sådan noget. Ja, sådan en klam en. Så kører vi. Er vi der, eller? Ja. Hvad tænker du om farven orange? Jeg synes faktisk, at altså normalt kan jeg godt lide at gå i orange. Det er jo en meget speciel farve. Hvorfor står jeg og griner? For fuck's sake, man! I vidste netop godt, at det ville blive en rigtig svær gruppe, men I har klaret jer rigtig flot og lever jo bestemt i gruppen endnu med mulighed for at gå videre. Hvor meget betyder det, at den der chance for at gå videre stadig er der på vejen sådan en kamp her? Jeg kigger til. Jeg siger, at der er en på vej ved træningsvarer, der er en masse træning og fokus. Svag hat! Svag hat! Alt det, der foregår uden på banen. Svag hat! Undskyld lige på forhånd, at jeg er ikke så hård. Så er det lidt skidt, men det er meget skidt. Cornelius, så tilbage. Hvordan er det? Jeg synes selvfølgelig, det er dejligt. Det var en god nyhed, og så se på transfermarkedet, det var lige før, man ikke troede på det til sidst. Jeg kunne høre, at fansen også er glade for den, så hvis der kommer noget... hvis alle er glade, så smitter det måske af på banen. Du får den også orange? Ja, det har du ret i. Den er meget orange. Og man skal måske lige vende sig til den. Hvad tænker du på, når du ser farven orange? Hi, my name is Claude Emil. Now I show you. Oh, very good. Vi har haft en afbræk gennem den her landskampspause. Hvor føler du, at vi står forud for kampen videre? Jo, jeg synes, vi står godt. Jeg synes, vi står godt. Uden pis. Den er orange. Den er så dårlig til at holde masken. This is called the Black Diamond. It's a library and some stuff. You have a seen all the stuff already? No, see, we told me. The Black Diamond. Jamen altså, han kan jo join vores lille computerklub, som vi har skabt herude. Vi spiller en masse Counter-Strike i vores fritid, så det håber jeg også, han er med på, men... Det er sgu da en army cut, det der, har. Det er jo Cesar Santinis gamle trøje, den mest scorende spiller nogensinde i FCK's historie. Bliver det ved med at være nummer 11, der er den mest scorende spiller? Det håber jeg ikke. Nu har du den, mand! Nej, jeg mener, om Santin bliver ved med at være den mest scorende nummer 11. Nå, okay, det tager vi lige igen. Vi tager den lige igen. Det var et stryk spørgsmål. Nej, det var det, jeg tænkte. Hej, min name is Claude Emil. Now I show you what you do long throw win. Long throw win. How to do. What to do. Yeah, how. I forget. Hans Christian Andersen, you don't know him? Who? Hans Christian Andersen. Wrote a lot of fairy tales, like Little Mermaid and stuff. What about Michael Laudrup? Michael who? Laudrup. Laudrup? He's a Danish. Yeah, the best footballer ever. Yeah? In Denmark. I don't know. Hi, welcome to vores crib. Det er mig, Corne, Nikolaj og Delaney, der bor her. Og vi vil gerne lige give en rundvisning. Gul og rød? Ja, men altså, der er ikke rigtig nogen, jeg kan ikke rigtig komme nogen følelser på orange, vel? Altså, eller tanker. Det er jo bare en blandingsfarve, altså. Du har ikke været på Roskilde Fest, kan jeg høre? Nå nej, orange scene. Det er selvfølgelig noget med rock og nogle fadbamser. Hvad tænker du på, når du ser farven orange? Jeg tænker på en løve. Ej, hvor sløjt, mand. Hvad betyder det, at I er inde i en rigtig god stime og kommer til kampen i morgen med en stor sejr over med fem var det i spil i søndag, og så står Lorsaland? Ikke nu, Borten.
Som sådan en ekstra, synes jeg selv, en lille sjov ting, så vil vi bede Crown Plaza om at installere ekstra store spejle, specielt til Christian Bolaños og Claudia Dominguez, så de kan stå og sætte deres pomadehår, og ikke mindst det stole, Brian Riemer, så er der en hårtør her, selvom ja, det er måske hår på ryggen, de har, det er i hvert fald ikke hår på hovedet, så det er også med til dem. Preben, vi har lige TV herude, hvis det er okay. Ud og ryge, Preben. Så det er sjovt, som har jeg Remmers værste her. Der er, jeg tror, Remmer han har... Remmer han sover ret uroligt. Ja, det er min Remmers side til venstre. Det er Remmers side, ja. Jeg har gjort det helt blurry i baggrunden. Det er helt spøgelsesagtigt. Toasties. Hvad med løvebrøl og så videre? Løvejagten mod mesterskabet? Jamen, jeg har aldrig set en orange løve før. Jeg ved ikke, hvordan de har fået ud af det. De er vel mere lidt gulde i det. Og det kan vi jo ikke have. Den er orange. Hvad? Den er orange. Det var to pis, jo. Vi dropper det der, det kan du ikke svare på. Den er orange. Du, okay, kom. Jeg har spurgt fire nu. Jeg er seriøst. Hvad tænker hun, når jeg siger orange? Ja, så spørg om det igen. Vi larmer lidt for meget. Hvad skal jeg spørge om? Hvad du tænker på? Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.